På Marmars, vi lavede den 30.5.2012. Den kan skyde med elastikker. Den kan fint skyde hårdt. Den kan skyde igennem 20 stykker papir. Og herom, der sætter man sådan en... Der sætter man sådan en plug i. Lige der. Der sætter man sådan en plug i. Så kommer man... Det er den her, du sætter i. Så nede fra. Her, sådan. Dernede. Altså hernede fra. Sætter op der. Så sætter man den her ovenpå. Nu gør jeg det ikke lige. Sætter du den der ovenpå, så sætter du de der elastikker her. Nu kører du om sådan der. Eller sådan. Så kommer man dem om. Så sætter man den på der. Lige sådan der. Den her sætter man på der. Så kører man elastikkerne om. Sådan der. Og så om. På den der sidder. På den der sidder der. Sådan der sætter man den om. På den der sidder der. Ej, pis, nu røg det på gulvet. Nu var der. Så den er vildt, den var rimelig fed.